går stærkt nu, er godt lavet af Laufer. Han er virkelig, virkelig dygtig til, med til, det her, til at komme på de her løb mellem fløj og bak. Og uden at, at hun har to gode skytter ved siden af, så er gode til at spille bold til siden af. Van der Heijden. Tredje mål. Spiller 5 mod 6, Esbjerg. Men altså, jeg bliver nødt til at sige, at der er flere steder, hvor Viborg-spilleren, nej, hvor Esbjerg-spilleren kan skyde, hvis de vil. Altså, Viborg er helt flad. En hel del andre her i Esbjerg. Godt fyldt op i dokken i Esbjerg. Fornøjelse at se til de her kampe. Laura van der Heijden. Det er så godt tilbage, og så har de bare flere og flere spillere, som har meldt sig ind i kampen. Line Havsted, Karin Strømberg, jeg synes faktisk, Karin kan komme ind og...